I dag i studiet Danmarks allerbedste rapper og en gammel ven af huset og nogle mennesker. Jeg ikke har nogen anelse om, jeg har i hvert fald et eller måske to eller 19, jeg ved det ikke. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Enid Blyton. Google det. Og jeg har som sædvanlig... Ja, rigtig spændende børnebøger. Jeg har lige sagt, at folk skulle google det, sådan så de kan lære noget. Så okay. Du skal ikke... Du ved, der ødelagde du den lille smule. Men den sprøde stemme, du hørte der, så jeg hører en af mine to gæster. Der er en af to gæster indtil videre. De har begge to stemmer, men før vi... Jeg kan kalde det en stemme, men det var i hvert fald en form for guttural lyd fra den anden gæst. Men før vi når så langt, så skal vi selvfølgelig starte showet med et bibelcitat sendt ind af en af vores lyttere. Det her, det er sendt ind af... hvem fanden er det, der har sendt det her ind? Ryhave. Og det kan jeg ikke finde ud af. Så er vi nødt til at tage et andet. Vi er nødt til at tage det her bibelcitat. Og det er fra... Hvem er det fra? Det må jeg selv se. Det er fra Anekdotedoktrinens flyer, side 2. Og Moses kiggede op mod himlen og så skyerne briste i det fjerne. Med samme stolthed sagde han, med rettet blik mod forsamlingen, ligesom vi alle er mennesker af kød og blod, vil også vi gå til en dag. Pinocchio sænkede blikket og forlod forsamlingen. Men der råbte Moses, stop. Tag Tinky Winky med dig. Og det er en del af Bibelen, jeg ikke har læst i mange år. Jeg kan ikke huske, hvor bogen er fra. Kan du huske det? Gæst nummer 1, hvis vi går uret rundt. Per Vers, velkommen til dig. Tusind tak. Er det et stykke Bibel, du kan huske, det jeg lige sagde? Disney-evangeliet. Ja. Var det derfra? Det kan det godt være, det kan jeg ikke huske. Hvad med dig, gæst nummer 2, hvis vi går med uret? Thomas Hartmann, velkommen til dig. Tak skal du have. Du er ikke genkendt der. Du har ikke læst Bibelen så mange gange, har du det? Nej, men jeg har sådan en flydende bibel, der ændrer sig hver eneste gang, man læser den. En flydende bibel? Ja, den skriver simpelthen sig selv om. Nå, okay. Så det er ikke sådan, du kan have med i badet? Nej, ikke på den måde. Nej, okay. Det er som sagde før, og det er ikke mange, det er ikke meget mere end 30 sekunder på nuværende tidspunkt, siden at jeg sagde, at vi havde Danmarks bedste rapper i studiet. Og det vil jeg gerne lige prøve at ændre en lille smule, fordi det kan godt være, at det faktisk ikke kun er Danmarks bedste rapper. Det er muligt, det her, det er Skandinaviens bedste rapper. Men det vilde er jo, der er så få, der har hørt Hartmann rappe. Nej. Der er faktisk ret mange. Nu er det der er faktisk retter. Virkelig mange, der har hørt. Der er faktisk rigtig mange, der har hørt Hartmann rappe. For det, du ikke ved om Hartmann, det er, at han er både musiker, og han har rappet en hel del. Men i hvert fald så vil jeg sige, at du er... nu er det lidt svært, ikke? Fordi jeg ved også, at Hartmann rapper, så nu er det lidt... jeg keder sort en lille smule, Hartmann. Prøv at høre, det kan du slet ikke. Jeg har en hvid mand på 49. Du kan ikke lade sig gøre og sove mig. Hvis jeg havde en lille dirk, og jeg... Så du mener, det er diversitetsårsager, at jeg ligesom som hvid mand på 42 bliver talt op? Nej, det jeg var ved at sige, det var, at der er jo ikke nogen skam i ikke at være lige så god som den bedste til noget. Det betyder bare, at man ikke selv er den bedste, og jeg er meget, meget langt fra at være... Jeg er ikke engang sikker på, at jeg er husstandens bedste rapper. Du tror, der er nogen i dit hus, og der er din kæreste og din hund. Og en mor op på loftet. En rytmisk mor. Og nogen af dem er muligvis bedre rapper, end du er. Man ved det ikke. Jamen, jeg ved, at du er rapper rigtig, rigtig dygtigt, men bevæger så mange, hvor du sige, hvor mange rapper tror du, der er i Danmark? Jamen, der er jo flere tusind, faktisk. Altså, da jeg gik i gang for en generations tid siden, jamen, der var der måske 30. Ja. Men altså, hvis du kigger rundt og ligesom... kommer an på, hvor du sætter barn, ikke? Hvis det er ligesom... Det er jo ikke en beskyttet titel. Præcis. Ligesom psykolog, ikke? Ja. Hvis det handler om, at du har skrevet et enkelt vers, som du så kan affyre til alle sodavandsdiskotekerne op i hovedet på hende aftens lækreste, ikke? Så er der fandme mange rapper. For mig var det By the Time I Get to Arizona, dengang jeg var en ung knys. Den kunne jeg godt nok, og jeg gjorde det rigtig meget også. Men flere tusind... Den der vrede politiske rap... Det fik simpelthen bare, altså... Ja, og det rap, det ligger rigtig godt i munden. Af dem, de der trusser. Det ligger rigtig godt i munden på en 15-årig dreng fra Roskilde. Det gør det virkelig. Fordi Arizona, det var dit yndlingspizzeria. Min yndlingspizzeria, og jeg husker den der sådan så indigneret vrede, jeg havde over, at senatoren i Arizona, han ikke ville give dem de sorte en fridag på Martin Luther Kings fødselsdag. Det er nemlig rigtigt. Jeg var simpelthen så rasende vred over det, fordi det påvirkede mig rigtig meget faktisk. Og nu har de den ude på fisketåret. Black fridag, eller... Ja, og det var så en af Danmarks bedste komikere. Jeg skulle have rappet det. Du skulle have rappet det, hvis bare du havde rappet det. Man skal ikke kæmpe sig en god onkel joke i ny og næ. Jeg er stor fan af onkel jokes. Kalder du dem onkel jokes?
Ja, og det er egentlig lidt spøjst, at de i Danmark er onkel jokes, men i USA er dad jokes. Det er det, jeg tænker. Men onkler og fædre, det er jo det samme. Ofte er de faktisk den samme person. Det. Der er mange onkler, der også er fædre, nemlig. Ja. I hvert fald i Vestjylland. Det ved jeg så. Der er mange onkler, der er deres egne fædre, nemlig. Per, du har været i studiet et par gange før. Og det er som regel i forbindelse med, at du har udgivet et eller andet igen. Fordi at jeg har den her gang taget to af de mest produktive mennesker i Danmark med. Vi har den komiker, der har produceret mest comedy i Danmark i verdenshistorien, og vi har den rapper, som muligvis også har produceret mest af alle rapper i Danmarks historie. Er det ikke nogen rigtigt? Det er da sindssygt. Men vil du ikke sige det om dig selv? Jeg vil sige, at min gode ven PDB, han har helt klart overhalet mig på albumfronten. Har han det virkelig? Han har helt konsekvent hvert eneste år udgivet et fuldlængde projekt, plus det løs. Men er det ikke også, fordi han japper det ud? Han gør så heller ikke umage. Det er rigtigt. Jamen, han har bare den der, det skal ikke være kunst, det skal være færdigt, ikke? Jo, det er det, ikke? Ja. Det er det. Men altså, man kan sige, hvis man betragter improviserede værker som værker, altså det, at jeg faktisk, hver gang jeg er ude, jamen så fremfører jeg jo et eller andet nyt, fordi jeg finder på det, mens jeg står der. Det tænker jeg også lige på, ja. Hvor Brian og jeg, vi tager rundt, og så gentager vi det samme i flere måneder ad gangen, ikke? For jo hver eneste gang, du laver et vers, så er det noget, der ikke er lavet før, og som ikke bliver lavet igen. Ja. Så hvis man havde hele tit akkumuleret bagkatalog, så ville det være enormt. Så ville man være en meget, meget trælst menneske. Så er du den mest rappende person på den nordlige halvkugle. Shit, man. Det er sgu vildt at tænke på, synes jeg. Ja. Det, du laver nu, det er, du skal ud på en ny tur, ikke? For det første, du lavede en ny plade jo, og skal ud på en ny tur med den. Og må lige først, jeg har jo kigget på nogle af, jeg har følget med på Instagram og sådan noget, de der ungdomssteder, man kan gå ind og kigge på internettet, hvor der er billeder og tekster, jeg ved ikke, hvad der er. Jeg er en af de få mænd, du følger. Ja. Og resten er sådan helt unge modeller fra Florida. Du har jo, det virker sådan lidt stort i det, der er noget med, der både danser og store ting på scenen og sådan noget. Ja, altså det er sådan set bare mig, der danser. Det var sådan, der ikke danser. Jeg mener faktisk, du havde nogle syngepiger med ude, ikke? Jamen det var det. Og kan de ikke danse, fordi de er piger? Uha, jo, de kan. Det kan de nemlig. Ja, de gør det helt frivilligt. Ja, men du har sanger ude med, og du har ikke nogen danser, du har sanger med ude, ikke? Jo. Du har, det hedder ikke korpiger, for det er ikke det, de er. De er ægte kunstnere selv, jo. For det er jo 2019, vi er i nu. Ja, jeg har to syngepersoner med. Ja, ja. Ja. To selvstændige individer, ja. Med stemmeret. På din nye plade, der hedder Knust Kunst. Mm? Knust Kunst. Yeah. Ja. Ja, så i dag, der er jo, det første, jeg kommer til at tænke på, det er et lille ord, der hedder at knuske noget. I hvad det er? Nej. De er noget, man primært siger i Jylland, når man knaser ting, man spiser, ikke? Jo. Så man knusker et bolsje. Jeg blev i tvivl om, det var et ord, der findes, faktisk. At knuske. Hmm. Jamen, jeg ved ikke, hvor mange af de vendinger, de bruger der. Den der med at skave noget, den har jeg heller ikke rigtig været sikker på. Er det et rigtigt ord, hvis ens sko skaver eller noget af den stil? Hvad det er? Gnaver? Og herovre, der hedder de gnaver, ja. Men Per, du er fra Jylland. Der skaver sko. Ja. Skave? Det er også helt klart et af de punkter, hvor jeg er pænt meget på udebanen. Altså, jeg begyndte at tænke, at det er lyden af tovværk mod skibets kant. Men det er nok den aspergensiske variant. Det kan godt være, det er. Det kan også være, du aldrig har haft det på sko, der gnaver. Det er nemlig i dit liv, det kan faktisk være. Ja. Men hedder et marsvin så en skaver? Nej. Nej. Godt. Gud ja. Det er godt. Nå, men knus kunst. Mm. Hvad fanden er det? Jamen, jeg har altid lavet musik, der er baseret på samples. Og det er jo, fordi jeg ikke kan spille noget. Og fordi dengang jeg blev forelsket i rap, der var det den måde, man lavede rapmusik på. Selvfølgelig. Man havde pladespillere, man havde musikhistorien, man kunne gå på rov i, og så fandt man de ting, der inspirerede en, og så tilsatte man dem noget, som gjorde, at man kunne kalde det sit eget. Man tilsatte dem som minimum en raptekst, og så kunne det egentlig godt være fuldstændig ufiltrerede loops af James Brown, mm-hmm. der var nedenunder, eller man kunne lave collagekunst med 5 spor af ting og sager oven på hinanden, eller man kunne scoute, man kunne knusprotte. Ja, knuske, ikke? Knuske, ja. Eller man kunne knuske det i meget, meget små bidder, mm. så at det var noget, man faktisk ville kunne spille for de oprindelige lydbiders ejermænd, og de ville bare sige, enten det lyder fedt, eller det lyder nederen, de kunne i hvert fald ikke genkende sig selv i det. Så der er mange måder at... Jeg kan ikke blive sagsøgt. Præcis. Ja. Og når jeg gik på jagt efter samples, jamen, så kunne det jo være fra alle steder, men jeg havde den her fornemmelse af hver gang, at jeg fandt noget fra Danmark, så var det lige lidt federe, end hvis jeg fandt noget fra... den afroamerikanske musiktradition, eller noget brasiliansk samba, for den sags skyld. Altså det her med, at det kom fra mine egne breddegrader, det var som om,
at den her følelse, jeg havde, da jeg voksede op, som var, dansk musik er noget lort. Den lige så stille blev drejet over i, jamen hey, det kan godt være, at den energi, jeg fandt i den amerikanske rap, den kunne jeg på ingen måde finde i start 90'ernes danske pop. Nej. Fordi det foragtede jeg virkelig. Men hvis jeg bare gravede lidt, jamen så var der en musiktradition i Danmark også. Den var bare meget skjult, den var meget ukommerciel, og derfor svær at finde. Men der findes uendelige mængder af god musik i Danmark, som inspirerer mig. Især fordi, at de jo så også synger og skriver på dansk. Så det, at jeg kan indgå i en dialog med nogle lydbider fra vores egne breddegrader, og nogle tekstbider, som jeg så kan skrive ind i og udenom, jeg kalder det at snakke med skiver, det synes jeg er pisinteressant. Fordi så har man nogle kvindestemmer måske fra slut-60'erne, og så sekundet efter, jamen, så har man mig fra 2018, der blander sig. Men den sætning, du sagde, det er ikke indgå en dialog med nogle lydbider. Det er sgu ret fedt. Ja, det var ret lavt. Ja, det lyder ret fedt, faktisk. Bare den sætning alene lyder ret fedt. Står det nogen steder på pladen, er det det, du gør? Altså, det her begreb, at snakke med skiver, det, ja, det har jeg en overskrift. Åh, det er også meget. Det lyder også ret fedt. Fordi jeg lidt, tror jeg, og jeg ved ikke, hvordan du har det, Thomas, men dansk musik, ikke? Fra, altså, dansk musik mellem... By the time I get to Assens. By the time I get an Ascona. Musik fra, altså, al den tid, jeg har levet, ikke? Fra Danmark. Jeg har svært genkendt, det du fortæller det. Jeg synes dem ikke. Nej, jeg tror også, det er så godt skjult, at jeg ikke stødt på det. Plus, ja. Og det er jo en virkelig pussy ting, det er, at de færreste dengang var klar over, at op igennem 60'erne, 70'erne og 80'erne, der var nærmest alt, hvad der hed dansk musik. Det var kommernummer af udenlandske nummer. Mm-hmm. Selv mange af de Shubidua-sange, som folk synes var exceptionelt originale, ja, de havde et originalt tekstunivers, men meget ofte var det en udenlandsk melodi, ja. Så var det Mercury, eller det var noget Beach Boys, eller noget i den stil, som de så bare havde givet en dansk tekst. Ikke? Selv et kæmpestort dansk pophit, som Hvor skal vi sove i nat, er en cover. Hva? Ja, ja. Af et, det er et italiensk popnummer. Nu er jeg rasende. Jeg er ikke overrasket, men jeg er rasende. Oh, og sådan var der altså rigtig, rigtig, rigtig meget. Og det har sådan i retrospekt givet mig lidt en lille smule respekt for nogle af de 80'er numre, som jeg ellers afskyr. For eksempel? Jeg tror, mandagsstævnemøde er ikke bare det værste musiknummer, men den værste lyd, jeg kan komme i tanke om. Plus teksten er jo også forkastelig, og den lavet med omvendt kønslig foretegn, ikke? Og ja. Jeg kan ikke vente på, at den skodkælling tager på arbejde, så jeg kan komme ind og knæppe med en anden. Ja. Altså, det er jo horribelt, det er jo en virkelig ubehagelig tekst, og hun brokker sig over den her mand og bare sidder og venter på, og nu kan hun tage ind og have sin affære, ikke? Plus, det lyder også bare forfærdeligt, og det samme gør regndans, og det samme gør indianer. Det er jo frygtelig musik, og hvis det blev udgivet i dag, så ville mange af de folk, som glædeligt altså danser til det, når de er til fester, de ville jo synes, det var rædsomt. Men det har så trods alt været originalt, og derfor har jeg sådan i bagspejlet fået en lille smule mere respekt okay. for det. Men er det her det modsatte af vand på din mølle, Per? Jamen altså... Men jeg tror ikke, det var de numre, du talte om, eller du tænker nok på noget, der ikke har været så udbredt. Ja, præcis. Altså det var bare, altså som teenager med brug for noget vrede og nogle nosser og noget, som er i modsætning til den her klamme... blankpolerede, vi nusser der med hårene pop, som var det, jeg i hvert fald fik ud af radioen. Jamen, det kunne jeg ikke rigtig bruge til noget. Mm. Og for eksempel Gustav Winckler, som jo styrede dansk top med hård hånd, ikke? Han blev musikforlægger. Og han gjorde det, han tog ind på sit kontor inde midt i København. Og så hver mandag morgen, så kom han med en stak 7-tommer-singler fra det store udland, fra England, fra USA. Og så sagde han til alle dem, han havde ansat af skribenter, dem her vil jeg gerne have en dansk version af, inden I går hjem på fredag. Men det var det, man gjorde. Og hans eget største hit, gennem et lille smil til det bliver gråvejr, det var også Everybody Loves Somebody Sometimes. Ja, selvfølgelig. Ja. Alt var cover dengang. Jamen, det er ligesom, jeg havde det med. Jeg også, og det gælder også vores branche jo. Altså, comedybranchen var nøjagtigt det samme som musikbranchen dengang. Ja, i starten af 90'erne, der de komikere, der var der, og slut 80'erne, de oversatte jo bare amerikansk comedy. Nå, men jeg tænker også, hvis du går længere tilbage, hvis du går tilbage til de gamle revyer og den slags, der er jo meget af det, der også bare direkte oversat fra amerikanske komikere, jo. Og hele Dirk Passers persona, det er jo også bare noget, han har løftet fra en engelsk komiker, der hedder Harry Secombe. At lave lyde, og den måde, han er på, det er jo...
Altså, det er som at se en engelsk Dirk Passer. Det er ikke. Helt tilbage i 50'erne. Det er meget mærkeligt. Dirk Fitz. Nu nørder I den, Max. Ja, man skal vide en lille smule om comedy for. Ja. Det er gamle Dirk Passer ting, oversat. Mm-hmm. Thomas, har du lyttet meget til Pervers? Jeg fik faktisk et album af Pervers. Med Pervers, som jeg har lyttet til. Nå, og du hans egen plade? Det var ikke bare sådan en plade, han havde hentet et eller andet sted og givet det? Nej. Prøv nu at give tøse drengene en chance, Thomas. Mandagstævne. Er det mandagstævne møde? Men det var jamen, også, hvor der hørte bog til og ting og sager. Ja, det har jeg også sådan rigtig god. Og så har jeg jo hørt Per rigtig mange gange live. Ja. Men jeg er jo faktisk, og det er jo lidt pinligt at tilstå i det her selskab, jeg er ikke super begejstret for rap og hiphop mere. Det er som om, det er en ting, jeg fik ud af systemet i 80'erne. Og jeg er meget mere til... Det lyder lidt ligesom mæslinger. Til lidt hård rock. Jamen, jeg fik en lille dosis, der lige nøjagtigt var nok til. Ej, jeg var virkelig hiphopper dengang, og jeg var en del af hele kulturen, og stod derinde på Thomas B. Heiles hver eneste weekend, og lyttede ikke til meget andet end Run DMC, og Public Enemy, og LL Cool J, og dengang man stadig kunne høre, hvad rappere sagde. Og det er jo faktisk en ting, jeg er meget glad for ved både dig og PDB, det er, at man altid kan høre hver eneste stavelse, og der er sådan en lyrisk begævelse. Jeg kan sagtens sætte pris på det, men det er sjældent, jeg har lyst til at lytte til det. Og det vil altså både dansk og udenlandsk rap. Ja. Det er bare, jeg savner noget fræs og noget fylde, og jeg hører rockmusik, så det er meget langt væk fra det, jeg hører normalt. Men der var jo også en tung energi i lydbilledet dengang hos Run DMC, hos Beastie Boys, hos Public Enemy, hos alle mulige. Men Beastie Boys udvikling i musikken svarer jo egentlig meget godt til min. Altså det, de lavede dengang, det var det, jeg lyttede til dengang. Og så flyttede det sig på samme måde som mig, ikke? Og man tænkte, nu er det sgu lidt mere sådan en støjrock, de laver. Ikke? Ja, jamen helt klart. Altså for mig, der kan jeg kan jo rigtig godt lide ikke at betragte hiphop som en genrebetegnelse, som sådan. Det er en tilgang til det hele, og rap, jamen, hvad betyder det? Det betyder bare, at du udtrykker dig sprogligt uden sang. Og det kan du gøre til enhver type musik, om det er bossa nova, eller hvad fanden det er, ikke? Så det betyder jo bare, at den musik, som var inde i rappernes økosystem dengang, den tiltalte dig, og for hver generation af rappere, som måske i hiphopkulturens tilfælde varer 3 år, jamen for hver gang der kom et generationsskifte, jamen så ændrede lydbilledet sig jo. Så det er jo naturligt nok, at du siger, jamen hey, det som jeg tændte på, det bliver nu nedprioriteret, så det finder jeg i højere grad i andre genrer. Men det pussy er, at jeg kan ikke engang rigtig lytte til de gamle ting mere. Det er ikke sådan, at jeg tænker, der stoppede min rapudvikling. Jeg gider heller ikke lytte til min gamle Run DMC-albums nu. Altså hvis jeg sætter dem på, så er det med. Nå, men det kan også lige blive lidt primitivt nu. De gamle Run DMC ting. Fordi altså, jeg havde det samme ting med, at jeg ikke lyttede til hiphop i 2 årtier, tror jeg. Ej, i hvert fald 1 årti. Og så genfinder man bare nogle gange en plade. Så kommer der en og siger, hey Brian, lyt til Run the Jewels, for eksempel. Og så tænker jeg, det er sgu ret fedt. Og så lytter man, så har man Run the Jewels på repeat i en måned, og så kommer man lidt væk fra det igen, på en eller anden måde. Jeg tror, det er fordi, at hiphop for mig i hvert fald dominerede min musiksmag i nogle årtier. Og så er det måske bare meget normalt, at det ikke altså, fylder så meget mere, altså, når du opdager andre ting. Ikke? Der er en enkelt undtagelse. Jeg kan godt lide en gang imellem at sætte Eric B. and Rakim på. Selvfølgelig. Det kan stadigvæk et eller andet. Ja, men det er også stadigvæk lidt højt og larmende. Men som sagt, jeg kan stadigvæk sætte virkelig meget pris på sådan den lyriske begævelse, når den er til stede. Det er også derfor, jeg er fuldstændig allergisk over for, jeg kan næsten ikke engang sige det, Nick og Jay, som adopterer hele den der hip-hop-attitude og lader som om, at de rapper, når de sådan nærmest bare synger lidt staccato, og så at teksterne er så gennemført bøvet, og man tænker, okay, det der er ved rap, det er, at teksten skal være det bærende element. Så skal de ikke ligesom tage hele attituden rundt om, og så bare kun have B der. Men det kan da godt være, at de har lavet nogle små jams, nogle små juveler her og der, som jeg bare ikke har hørt, men de ting, der bliver spillet i radioen, som jeg får smidt i hovedet, det synes jeg altså ikke. Men det er jo sådan, det foregår. Altså, alt det, som for alvor kommer bredt ud, det er jo nogen, hvor at rap-kernen, netop den rytmiske lyrik, i virkeligheden ligger ret dybt nede i mixet. Og så er der alt muligt andet flamboyant, eller poppet, eller melodisk, eller entertainment-mæssigt, eller sex-appeal ovenpå. Mm. Og sådan har det været lige siden dengang. Altså, Fat Boys rappede ikke godt, men de var
kæmpestore og grineren. Ja. Så de skulle da også på stadiontur. Og så var de ret tidligt på banen med Human Beatbox. Ikke? Han var sgu også meget god til det dengang. Han var sgu meget god, altså. Don't you dog me. Det kan jeg da ikke. Okay, det var på deres det helt store album der, hvor de havde photoshoppet sig selv ind i isen og pisse på papir. Nå, den her. Jeg havde den med, hvor de havde en sang for Freddy Krueger med i os, og The Twist på os, tror jeg. Nå ja, Are You Ready for Freddy? Ja, ja, præcis. Det var sgu meget godt. Men det med lyrikken, det er jo, kan man altså roligt sige, for det er en af de ting, som netop gør Per her så fucking fed. Det er det, man falder for. Det er ordene, ikke, som du selv siger. Det der med, at man rent faktisk laver moderne poesi. Ikke? Det er jo... Ja. Altså mange gange spoken word, bare lidt mere musikalsk, kan man sige. Ikke? Det er altså også... jeg har i hvert fald som hovedprincip, at mine tekster skal kunne holde, hvis man fjerner musikken. Ja. Altså det skal holde på skrift, og det skal være nogen, som jeg med glæde vil dukke op til en open mic med. Ja. Altså måske ikke en comedy open mic, men så en spoken word, slam poetry open mic. Ikke? Og det er det, der gør dig til... det er det, man godt kan... Det kan også være, fordi man bare er blevet lidt ældre, at det er vigtigere, at der er noget i det, end at man kan danse til det. Jeg tror, det er vigtigere for mange mennesker, end de selv indser. Fordi hvis vi tager et eksempel som Anders Mattesen, der jo har rødder i rapmusik, og som har holdt fast i det der med at lave noget, der er sprogligt nyskabende. Det er jo blandt andet det, der gør, at Anders han imellem to punchlines kan være virkelig sjov, fordi han bare får formuleret noget på en finurlig måde. Mm. Og der må jo være en grund til, at folk de er glade for det. Jeg tror bare ikke, de er klar over, hvad det er. Nej. Men det er, fordi han nogle gange har de der små... Jeg havde også skulle bruge ordet sproglige perler, men det er jo det, han har, ikke? Hvor han bare lige har en eller anden lille nugget eller noget, hvor man tænker, sætningen er i sig selv ikke skæg, betydningen i den er ikke skæg, fordi den er bare bindepunkt imellem to ting, der er sjove, men så får han bare sagt det på en måde, så det, hvor man tænker, det er sgu meget skægt, at han siger det på den måde. Ja, det gør han nemlig rigtig godt, og det er præcis det, Per gør også. Du gør det hele tiden. Ikke? Du laver sætninger, som man ikke selv ville have lavet, og man bliver imponeret over, at den sætning er blevet skabt på en eller anden måde. At du kan sige det, du vil sige med den sætning, og man tænker, wow. Sådan ville jeg ikke have formet den sætning, og det er jo bare ret imponerende. Og det gør du vel også på Knus Kunst, kan jeg forstå, men du har ikke skiftet stil 100%. Ikke 100%. Fortæl mig om Knus Kunst. Jamen, det er et projekt, hvor at det har været de her gamle plader, der har været forlæg, og som har fået min pen i gang. Ikke? Så hvis jeg finder en sang om griseproduktion, skrevet af et aalborgensisk og i øvrigt ræverødt aktionsteater, jamen fra 72, så bliver jeg forelsket i de fire takters bluesagtige rundgang, der er, men den hook, der er i det, de får mig hævet ind ved at det groover, så bliver jeg interesseret i at høre resten af sangen. Så finder jeg ud af, at sangen har et sindssygt grineren tema, et originalt tema, der bliver behandlet helt vildt fedt og har en stærk tekst af Ebbe Kløvedal Reich i øvrigt. Og det giver mig så lyst til at lave noget videre på det 40 år efter. Og så kan det godt være, at jeg enten starter helt fra scratch. Det kan også være, at jeg har noget gemmerne, og i det her tilfælde med den her grisesang, der så i min udgave hedder Uheldige Svin. Fordi man er fandme ikke et heldigt svin, hvis man bliver født hos Danish Crown. Vel? Der havde jeg en tekstbid liggende om at være ko. Og jeg tror måske, det bare var et sjovt tankeeksperiment at sætte sig ind i, hvordan er det at være en ko, og måske har der ligget et eller andet Sebastian, han har sådan en stemmekvæs-sang, ikke? Om malkekoen og et skridt frem og to tilbage, det der. Så måske sådan var det bare sådan... Det ofte med køer. Ja, så var det måske bare... Der var kørende sov, før vi væltede dem mellem nat. Før vi væltede dem mellem nat? Ah, nej, det er ikke Sebastian, det er jo så med Kjell Larsen. Ja, men kørende sov, før vi væltede dem, det er meget sjovt. Men, men det betyder så, at for det har været en vanvittig opgave, det der med, at du skal have hørt, kæft, du er gået i arkiverne, mand. Du er jo gået... Jamen, det er jo bare sådan... Du har hørt en masse lort. Helt vildt. Altså, min kæreste hader mig jo. Ja. Eller i hvert fald min musiksmag. Du ved, hun tænker, hey... At bo sammen med en musiker, så får man lov til at høre en masse god musik. Ikke? Ja. Og så i mit tilfælde, fordi jeg skal lege åndssvagt beatbibliotekar, hvor det ligesom giver ekstra point, hvis man kan finde en juvel midt nede i noget dansk topmudder, for eksempel. Ikke? Jamen, så betyder det bare, at man skal gennemgå adskillige natlige pinsler med dårlig musik. Oh, men du behøver jo også kun finde fire takter med god musik. Ja, det er jo nemlig det. Og det er det, der er hele jakken. Altså, det forstår jeg ikke, for jeg er ikke musiker, ligesom jeg er to. Det er en bar, det er sådan 1, 2, 3, 4. Det er bare de fire, og det er egentlig nok til, at du kan loop det
eller bare have det som del af sådan en hookline eller noget af den stil. Ja, ja. Så hvis du bare lige finder en sekvens i et ellers ufedt nummer. Jeg har et rigtig godt eksempel, som jeg nogle gange spiller for folk, når jeg ryger ud i en af mine... Jeg kan godt nogle gange, hvis jeg er på tur med folk, så skal jeg introducere dem for ting, og så tager jeg mig selv i at sidde og holde foredrag om dumme ting. Ikke? Og jeg bliver irriteret på mig selv. Thomas har lært mig at lytte til ret meget forskellige slags musik på tur, faktisk. Ja, bare fortsæt. Og jeg er nogle gange ude af stand til at stoppe mig selv. Således blev det til et længere ABBA-foredrag, sidst jeg var på tur med Molly Thornhill og Anders Grav, ikke? Hvor jeg sådan sidder og beskriver ting i produktionerne. Det er også at Thomas der er skyld i, at jeg godt kan lide ABBA nu. Jeg er glødende ABBA-fan, det kan jeg så godt sige. Men der er jo bare noget virkelig interessant, når man begynder at grave i de der ting. Og der er et nummer med The Coconuts, som var backing-gruppe for Kid Creole. De skulle have lov til at lave en soloplade på et tidspunkt. Og vokallinjen er rædselsfuld, lige indtil på et tidspunkt, hvor de går ned i en mol i stedet for hele tiden at synge dur, og hvor det fungerer ret godt. Plus, så kommer der pludselig nogle svine lækre strygere på, hvor man tænker... Okay, jeg er gået fra at synes, det her nummer, det var virkelig irriterende, til at sidde og synes, det er fantastisk, men det irriterende er der stadigvæk. Det er bare interessant, at det er, at den der sandwich er noget, der er super svedigt, og noget, der er røvirriterende at lytte til. Mm-hmm. Det skal jeg lige have hørt, det nummer der. Det lyder meget interessant. Ja, der er simpelthen så lækre stryger på til sidst. Og så er det også det der med at genopdage noget og tage noget op, det er jo noget, man burde jo lære folk om det, også nu vi sidder og snakker om alt det der med, at der var så meget covermusik i sin tid. Jeg tror, at mange af de mennesker, der hørte All By Myself med Celine Dion, de var overbeviste om, at det var Celine Dion-nummer. Ja. Og så sidder der folk som mig og siger, nej, det er et Aaron Carmen-nummer fra 70'erne, ikke? All By Myself. Men det i virkeligheden er, det er en klaverkoncert af Rachmaninoff. What? Og jeg sværger, du kan høre det. Altså, når man hører det, så tror man første gang, okay, det her, det er en eller anden klassisk version af All By Myself, og så finder man ud af, nej, det er faktisk All By Myself, der er bygget op omkring den her sekvens i Rachmaninoffs stykke. Ved du, hvorfor det er irriterende at få at vide? Fordi du har hørt All By Myself. Nej, jeg har altid hadet den sang, men nu er jeg nødt til at gå med at høre den igen. Ja. For at kunne bekræfte det, er jo. Googler du selve All By Myself, så står der faktisk også, at det er baseret på den her movement fra Rachmaninoff. Ja, ja. Og sådan er der meget, altså folk, de har lavet sig inspirere af klassisk musik, og så har de lavet popmusik på basis af det, og derfor er det sgu da også pisse interessant, at der så sidder nogen nu og finder gamle popnumre og laver hiphop på basis af det, så det kan jo have rødder helt tilbage i et eller andet sted i 1800-tallets Rusland. Ja, det du sidder og laver, Per, det er jo en slags Danmarks historie i musik næsten. Altså det kan i hvert fald være med til at åbne nogens øjne for, hey, jeg har ikke hele musikhistorien i min baglomme. Ja. Fordi det er jo en historie, som streamingtjenesterne ligesom har fået formidlet, så at alle tror, det er den skinbarlige sandhed. Ikke? Nå, men hvis du bare downloader den her app, så kan du lytte til al musik, der nogensinde er udgivet. Men faktum er jo, at der er helt vildt meget, som aldrig er kommet med, hver gang at vi har opdateret vores medie. Altså fra vi gik, fra lagplade til vinyl, fra vinyl til CD, fra CD til download og fra download til streaming, hver eneste gang, at det er blevet konverteret, især i starten, især den proces, der hed fra vinyl til CD. Mm-hmm. Der er der rigtig meget, der ikke er kommet med. Man sørgede for selvfølgelig at lave CD-udgaver af alt det mest populære, alle klassikerne. Dem vil industrien jo rigtig gerne sælge til alle folk en gang mere. Men alt det, der lå i periferien, alt det, hvor man ikke vidste, kan vi sælge 1000 eller måske kun 100 eksemplarer af den her lidt nørdede genre, eller hvad ved jeg, ikke? Så lød man værd. Og det betød så, at der pludselig lå tusindvis af timers musik, som kun kan afspilles, hvis du har en analog gramofon. Ja, og det ligger i bunden af din skuffe. Hvis du har skuffe, en Victrola, så har du faktisk meget med håndsving. Sikker, Per, hvornår er det, du tager på tur? Hvad er det? Hvor skal man se det hen? Jamen, vi er i gang. Jeg har lige spillet i Gram. Og du bor hos Aarhus fredag, så er det? Det er nemlig rigtigt. Ja. Aarhus fredag og Aalborg lørdag og ugen efter Randers. Nå. Og Lyngby. Ja. Og så skal vi da også til København, til Hotel Cecil, og til Vejle, og til Assens, og til ikke Greve. Greveby, der har jeg lige været. Vi behøver ikke få nogle dato på, for man kan gå ind og finde ud af, hvor det er på... Ja, per.tv. Per.tv. Under kalenderen. Fordi jeg er ret sikker på, at hvis du havde valgt webadressen pervers.dk, så var der nok kommet nogle mærkelige hits. Prøv nu at høre her. Der er en dude, som skrev til mig for ganske nylig, hey, jeg ejer vers.dk. Han var sådan en, der havde skrevet lejlighedssange, så han havde vers.dk. Ja. Vil du ikke have den?
Jeg skal ikke have noget for den. Gud, hvor flink. Vil du ikke bare have den? Det er bare, altså, det er bare så lader. Det er da super fremragende. Ja. Wow. Så han har fået livstidsbilletter. Nå, det er godt. Ja. Han er også en typen, der vil komme til din koncert, han ikke det? Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Men det skal man gå ind og tjekke. Og så har vi lige også til dig, Thomas, fordi at, det er ikke super længe, som du lavede Kærlighed. Nej. Som jo er navnet på en turné. Det er jo ikke bare et spørgsmål, om jeg gik rundt og krammede. Du lavede lige et stykke Kærlighed. Hartman making love. Ja. Du lavede Kærlighed. Ja. Og det er jo, hvad er det, en måned siden, cirka, du holdt op med det, er det ikke det? Nej. Jeg havde sidste turdato var 16.11. Er det rigtigt? Ja. Ja, det var en relativt, men det føles bare stadigvæk så frisk. Det føles så frisk, ja. Kort og kompakt turné. Ja. Og så kom det jo, det udkom jo nærmest 14 dage senere, eller sådan noget, fordi det er... Zulu havde, de havde købt visningsrettighederne, og så havde de besluttet sig for, at de skulle vise det allerede i slutningen af december. Og derfor, hvis vi skulle nå at have det ud som download først, så blev vi nødt til ligesom at råbe neglene. Så en uge efter, jeg havde det sidste show, der skulle masteren ligge klar. Så jeg troede jo lige, at jeg skulle have en lille smule pause. Ikke? Men der gjorde jeg så altså også det, at da jeg annoncerede på min Facebook-side, jeg sagde, nu kan det købes, så skrev jeg også med det samme, hey, I skal være opmærksom på, det kommer til at ligge på TV2 Play fra den 16.12, og det kommer altså på TV fra den og den dato. Fordi jeg ville godt kunne forstå, hvis jeg bare havde skrevet, hey, nu kan I købe det, og så folk, de gav 39 kroner for download, og så 14 dage senere, så kunne de se det på en streaming-tjeneste, de allerede betalte for, at de ville blive lidt irriteret over det. Det er en ting, du ikke ved, Per, om Thomas, det er, han er muligvis, ud af den mest produktive komiker i Danmark, han er også den mest moralske komiker i hele Danmark. For der, hvor alle andre vil gå ind og holde lidt kæft med, at det kommer i fjernsyn med, der kan han ud modsat og siger, ja, I skal ikke bruge alle jeres penge på det her, for det kommer i fjernsyn lige med. Det er meget imponerende for Thomas. Men jeg vil ikke med vilje gøre ting, som jeg ved, jeg selv vil blive irriteret over. Nej. Jeg tror også, at det køber noget goodwill i længden, og jeg tror også, at... Prøv at høre, du vil, altså de der 39 kroner, du kunne få ud af Eigil Hansen i Greve, som så ville blive irriteret bagefter, altså, de er jo dårligt betalt. Det altså, er det nemlig lige præcis. Ja, jamen, sådan er der mange, der ikke tænker så langt. Men hvis jeg kender dig, og jeg kender dig en lille smule, så kan jeg næsten regne ud, at du allerede nu er i gang med at skrive nyt show. Jamen, det bliver jeg nødt til. Sådan er det i Danmark at være komiker. Det er, at vi bliver nødt til at være exceptionelt produktiv, fordi landet er så lille, ikke? Og tager man på en turné, der varer 1,5 til 2 måneder, jamen, så har man været alle steder hen. Og vi har jo selv været med til at opdrage folk til, at der ikke er den helt store tolerance over for gentagelser. Selvfølgelig folk skal leve med, at man bruger klubturen og klubaftenerne til at udvikle materiale, som så senere finder vej til One Man Show. Men jeg har holdt fast i det princip, der hedder, når det først er udgivet eller vist på TV, jamen, så laver jeg det ikke live mere. Men det betyder så altså også, at når jeg har udgivet noget, så er jeg nogle gange nulstillet. Jeg tror, jeg har udgivet omkring 7-28 timers materiale siden 2003. Og det er ikke et tal, jeg finder på. Det er ikke rigtigt, og man kan tælle efter. Men det betyder så altså også, at det her, jeg skulle skrive, og nu skal jeg på klubtur her i maj, sammen med Heino Hansen og Anders Fjeldsted, men der skal jeg jo have en ny halv time klar. Det er jo fuldstændig sindssygt. Altså, som en anden komiker, vil jeg godt sige, der er jo en grund til, at andre komikere ikke laver så meget, som du gør. Og det er, fordi det er tæt på umenneskeligt, at kunne starte fra nul hver eneste gang, og så skrive et nyt fucking show. Der er stadig folk til at grine med nye emner. Ej, men men så er jeg så bare blevet 10 år ældre og har et lidt andet take på det. Ikke? Men det er faktisk også, det er det, der er det svære. Det er efterhånden at finde på emnerne og finde på, hvad man skal skrive om. Fordi det at lave jokesene, det går jo hen og bliver for det første sådan bare en måde, man tænker på. Og det er jo en måde, vi har at tænke på allerede inden vi bliver komikere, og det er derfor, vi bliver komikere. Plus så bliver det så også, det bliver bare en skill, man ligesom får udviklet, og det går hen og bliver et håndværk at kunne finde jokesene på det. Men jokes bliver først rigtig sjove, hvis afsenderen også selv synes, de er skægge, så hvis det bliver for maskinelt, hvis man bare sidder og tænker, når det her vil publikum nok synes er sjovt, det vil nok fungere, fordi det fungerer på en anden måde. Så kan det blive ok, men bare aldrig rigtig godt, så man bliver nødt til at lave noget, man selv synes er skægt. Og derfor skal det også være noget, man på en eller anden måde tænder på. Altså enten bliver vred over, eller virkelig undres over. Eller den helt sjove, det er, når der er en skærende kontrast imellem ens egen inderlige ligegyldighed, og så alle andres entusiasme omkring noget. Ikke? Det kan også være virkelig skægt. Men jeg tænker, det vil også, altså, hvad er erfaring? Altså erfaring har ligesom både en positiv og negativ side. Altså det er en tungere sæk, som vi slæber efter os, med ting, vi har sagt, ting, vi har tænkt, ting, vi har grint, ting, vi har behandlet. Men samtidig så får man så, netop som du siger, håndværket, man også fået rigtig store armmuskler at slæbe den der sæk, så at man måske
faktisk godt kan få den videre. Ikke? Ja. Men, altså, men det er et tvækket svært, som du siger, fordi det er også et spørgsmål om, at det er svært, udover at det er svært at finde emner og noget, man har lyst til at skrive om og tale om, så skal man også på en eller anden måde genopfinde sig selv eller forny sig selv, samtidig med, at man holder fast i noget genkendeligt, så folk de nogenlunde ved, hvad de går ind til. Ja, ja. At man ikke lige pludselig har en helt anden stil, og folk de kommer ind, og så forventer de, at de skal se et show som dem, jeg plejer at lave. Og så siger jeg, i dag vil jeg nærmest kun lave fysisk comedy, så nu er der ikke nogen jokes, men nu går jeg til gengæld skæg. Det tror jeg ikke rigtig vil være... Nej, det er så Volvo gået og siger, her er vores allernyeste bil, og det er en sovsekande. du skal på tur igen med, hvem var det, du sagde? Heino Hansen og Anders Fjeldsted. Og det er om 2 måneder? Ja. Ja, det er faktisk om mindre, det er om 1,5 måneder. Kan ikke hive jer ind igen næste gang, eller om et par uger eller sådan noget, så kan vi snakke om det? Meget gerne. Kunne være pisse fedt. Og jeg må sgu indrømme, om jeg ryster lidt i bukserne, fordi altså, Fjeldsted er jo en utrolig velfungerende klubkomiker, og har ikke haft nogen udgivelser i nogle år. I nogle år, nej. Og Heino har aldrig været sjovere end han. Han er skægste. Han er simpelthen så skæg, og han er sådan... Han er sådan en, der nogle gange får mig til at føle mig lidt som en fraud, som komiker. Mm-hmm. Fordi jeg kigger på os, og så tænker, ja, jeg siger sjove ting. Men han er sjov. Ja. Altså, han kan ikke lade være med at være sjov. Præcis. Jeg skal arbejde meget på at være sjov. Jeg skal forberede mig på at virke tilfældigt morsom. Ja. Heino skal tage sig sammen for ikke at sige nogle sjove ting. Ja, ja, virkelig. Jeg kan godt forestille mig, at det i visse andre situationer kan være en ulempe for ham, når han kommer op til lægen og siger, at han er bange for, at han har kræft, og lægen knækker sammen og griner, fordi han siger det på en sjov måde. Men han er bare virkelig skæg. Og hele humlen i det der med at være afsted på folk, nu har Heino været afsted nogle gange, men ofte når vi komikere, der har været i gang i længere tid, som dig og mig, tager afsted med relativt nye folk, mm-hmm. så er det jo kun relativt, fordi nogle gange er det måske deres første eller anden klubtur, og så sidder der folk ude på klubberne, som aldrig har set dem før, og som derfor tænker, at de kan ikke have eksisteret før. Altså, han er lige debuteret for 5 minutter siden, da han steg op på scenen, fordi jeg har ikke set ham før. Han er lige blevet født ud bagved. Det, præcis, det kan være en, der har været i gang i 12, 13, 14 år, og som i øvrigt kun skal lave 20 minutter. Folk har ikke nogen forventning. De kan nærmest kun overraske positivt, ikke? Og de bliver bygget op med introduktionen, og de kan vælge frit fra hele deres bagkatalog, fordi de ikke har udgivelser bag sig, og hvis de har, så er det ikke særlig meget, så er det måske lige aflydet 12 minutters materiale på Comedy Without Borders, som jo heller ikke er blevet set af nogen, fordi det ligger på en kanal, der kun er en del af enkelte kabelpakker. Ikke? Og så kommer man så op der sidst på aftenen, og folk de er blevet rigtig trætte, og man skal lave dobbelt så lang tid. Man er den, som folk har en eller anden form for forventninger til, og man er den eneste, der står der med materiale, der er mindre end et halvt år gammelt, fordi man næsten lige har udgivet et one-man-show, ikke? Og man kan næsten kun skuffe derfra. Det er freaking hårdt, men det er også derfor, det er fedt. Og hele den der dynamik er jo nøjagtigt derfor, at der er så mange, altså i min branche eller min genre, der debuterer med en bombe. Fordi ja, det er der, de simpelthen har kondenseret hele deres ungdom, ja, hele deres livserfaring. Men det er det samme med komikere, det er, at deres første one-man-show, eller deres første stand-up set, har de haft hele deres liv og hele deres bekendtskabskreds til at skrive. Især hvis det er nogen, der har et fysisk særpræg. Altså hvis der er en komiker, der mangler det ene øre, så kan du tro, når han debuterer som 21-årig, at han har alle jokes om kun at have et øre, du overhovedet kan komme på. Mm-hmm. Og mange af dem er jo bare ting, folk de har sagt til ham i løbet af årene osv. Ja, det er rigtigt. At det der, når de går ud og laver deres første one-man-show, så har de jo 5, 6, 7, nogle gange 10 års af de bedste jokes, de kan smide det show. Ja, det er rigtigt, ja. Så er det bare sådan en the best of so far. Ja. Og det er derfor, men det snakker man jo også om i musikbranchen, den svære tor. Fordi nu har man det der, som man egentlig har haft ubegrænset tid til, fordi der har ikke været nogen deadline. Det er jo et album eller et comedy set, der først er klar, når det har gjort sig selv klar. Der er ikke nogen, der har sagt, jamen, du skal have et set eller et album klar den og den dato. Nej, nej, det er der først, når det er destilleret ned til det bedste. Plus, byen, den bygger 100% på kærlighed, på lyst, på frivillighed. Toren, der er der kommet et eller andet form for kommerciel hensyn til. Nogen, der presser nogen, der bliver introduceret deadlines, som rigtig mange går fuldstændig kolde på og så videre. Så det er... Det, man ikke kan se, hvis man sidder derude og lytter til den her podcast, det er, at der bliver nikket meget genkendende blandt de to brancher herinde. Der er mange lighedspunkter mellem comedy og stand-up, skulle jeg sige. Det er der i hvert fald. Comedy og rap, det er ret voldsomt, så ens det er. Jamen, jeg tror, at al scenekunst jo har sindssygt mange fællesnævner.
Der er jo så en ting. Der er så en ting, der adskiller i hvert fald popmusikbranchen og så comedybranchen. Det er, at vi har faktisk to modsatrettede problemer, når vi turnerer. Fordi bands, hvis de tager ud og så spiller alt for mange af de nye numre, så bliver publikum jo sure. Mm. De vil altså, de vil gerne høre dem, de kender. Ikke? De vil gerne høre Just Can't Get Enough og Born in the USA og så videre. Ikke? Hvorimod, hvis en komiker kommer ud og så laver jokes, han eller hun også har lavet på forrige turné, så bliver folk sure over det. Ja. Der skal det helst være så nyt som muligt. Så det er sådan lidt to modsatrettede problemstillinger. Jeg kan da godt forestille mig, at et band, der lige har lavet et nyt album, som de er skide glade for, og som har givet dem glæden ved musikken igen, ikke, og givet det hele noget nyt liv for dem, jamen de har lyst til at spille de nye numre. Og så står publikum bare der, men det kender vi ikke så godt endnu, jeg kan kun teksten i første vers. Prøver I aldrig at tage request? Altså lige nede på første række der, og så, hvorfor en skal jeg fortælle? Ja, fortæl den om læbesøget. Nej, jeg har gjort det til et helt show. Ja. Ja? Jeg lavede et show, der hed Jokebox, det ene år under festivalen. Og det var selvfølgelig et ordspil på Jukebox, det var jo Sebastian Dorset, der fik ideen til titlen. Fest. Og hvor jeg inde på min Facebook-side spurgte folk, hvad vi gerne høre af de gamle ting, så var der selvfølgelig også nogle ting, jeg selv havde valgt, og nogle ting, jeg havde vetoet, fordi jeg simpelthen ikke havde lyst til det mere. Fordi en ting er, at man i 2019 bliver nødt til at tage en lille smule hensyn til politisk korrekthed og så videre, men der er også bare, man er også du bare ved, selv... Du ved, næger og kællinger og den slags. Og alle de andre, der blander sig i kommentarsporet. Nej, men der er også bare nogle ting, man ikke selv har lyst til at sige længere, fordi man selv er kommet videre på en eller anden måde. Mm. Så der var nogle ting, der og var vetoet. Og bubbles er her ikke ting. Mere. Og så var der nogle ting, som jeg bare ikke kunne lave, fordi eksempelvis de der søvnløse jokes, jeg havde lavet, som bare er sådan nogle små, korte ordspils-one-liner, er jo på en eller anden måde baseret på overraskelse, og den overraskelse udebliver altså bare allerede anden gang, man hører dem, ikke? Så det gad jeg eksempelvis ikke. Men så tog jeg imod request derinde og sagde, og så opdaterede jeg nogle referencer, og så kunne jeg selvfølgelig lave nogle callbacks. Det arbejder du sikkert også med, det fænomen, hvor du refererer til noget tidligere i teksten. Ikke? Men det er jo en ting, der er meget brugt. Og der var så nogle callbacks, jeg kunne lave nu, som jeg ikke havde kunnet lave tidligere, fordi de to shows måske var 5 år fra hinanden, hvor de to bidder lå. Ikke? Og det blev også udgivet. Og det var sådan lidt, det var mærkeligt at stå og lave det, fordi det er så stik imod det, jeg normalt gør. Ja, men det var en bevidst beslutning at gøre det jo. Det var ikke fordi du solgte ikke ud på den måde. Jo. Det var det, der var meningen med showet. Ja, ja, præcis. Og det var ikke fordi jeg var løbet tør for materialer, så tænkte nu skal jeg lige malke det sidste. Nej, nej, nej. For det tror jeg ikke, du kan. Altså løbe tør for materialer, det skal være helt ærlig. Jeg tror, du kan malke ting, men jeg tror ikke, du kan løbe tør for ting. Det bliver en meget, meget lang snak. Man skal tage ud, og så skal man se Knus Kunst, og det kan man købe billetter til. Man skal ikke, men man må rigtig gerne. Nej, man skal. Det er noget, jeg bestemmer. Okay, tak. Man skal gå ud og købe en billet til det show, eller købe bladen, eller alternativt. Og så skal man, for den tages skyld også, have på klubturen på måneder, men det snakker vi om igen senere, når du skal på tur rundt i hele landet sammen med Heino og Fjeldsted. Ja. Og så kan man tage på Comedy Zoo, kan jeg forestille mig, for du ejer Comedy Zoo i København og i Aarhus. Ja, det er ikke kun mig, vi er 6 om det. Men det gør jo så ikke dig til ejer af Comedy Zoo i Aarhus i København. Ja. Så der skal man, hvorfor skulle du ikke tage dig hen? Det er det bedste comedy sted i Danmark. Så, det er det faktisk, ja. Og det er det, om ikke andet så blevet. Og det bliver bedre og bedre. Kæft, jeg hører nogle vilde ting, men det skal vi ikke snakke om nu. Det kan vi snakke om senere, for der lyder, der er nogle vilde ting på vej. Må jeg godt sige det, eller skal jeg klippe det ud? Nej, nej, du må gerne sige, der er nogle vilde ting. Der er nogle vilde ting på vej på Comedy Zoo, kan jeg godt sige. Og det gælder både Aarhus og København. Ja. Men mere om det en anden gang. Vi holder en kort pause. Du er nødt til at gå, Thomas. Ja, desværre. Du sidder og kigger på dit ur. Kan du blive hængende? Det kan jeg sagtens. Perfekt, så vi ses igen lige om lidt. Der er noget, jeg lige er nødt til at minde dig om, og det er fordi, at du kan ikke huske den slags selv. Hvorfor skulle du også kunne det? Det er mit job, det er ikke dit job at huske de her ting. Og det er, at Brian Mørk, det er mig, jeg har taget vinderne af Danmarksmesterskaberne i stand-up 2018 med rundt på en tur i Danmark. Og det er guldmedaljevinderen, sølvmedaljevinderen og kobber, bronzemedaljevinderen. Med rundt. Og det siger jeg, fordi vi tænkte, danskerne skal skulle lige have en mulighed for at se de her komikere, hvorfor de har vundet, og hvorfor de er så sjove. Og så derfor har vi taget dem med rundt på en tur i hele Danmark, og det er en tur, som det er i aften, altså når jeg indtaler det her, det er onsdag den 20. marts, der er vi i Fredericia på Tøjhuset, der burde du i hvert fald, hvis du er nærheden af Fredericia, tage hen. I morgen, det er den 21. marts, der er vi på Skråen i Aalborg. 21. marts, Skråen i Aalborg. Der skulle du også tage hen, hvis du er i nærheden af Aalborg. Fredag, det er den 22. marts, der er vi i Bjerringbro
i Idræts- og Kulturcenteret Bjerringbro 22. marts. Og så fredag den 29. marts er vi i Helsingør på det, der hedder Restaurant Strejf. Der har jeg aldrig været. Det bliver sikkert fint nok. Og hvem er de her medaljevinder så? De her prisvindende komikere? Det er en tredjepladsen blandt hundredvis af, altså, og det mener jeg ikke engang pjat, det er hundredvis af wannabe stand-up-komikere, har de her altså vundet, og det er tredjepladsen af en meget, meget skæg komiker, der hedder Simon Tang. Ham skal du se. Så er der en anden plads, der hedder Lars Dons. Han er rigtig skæg. Ham skal du se. Og så er der en førsteplads, Danmarksmesteren i stand-up, Philip Devanché. Ham skal du edder brodere med at se. Og det er altså Fredericia den 20., Aalborg den 21., Bjerringbro den 22. og Helsingør den 29. Og så håber jeg kraftstegnet, at du kan have det i en pose, du. Og så vil jeg lige sige igen tak til alle dem, der har været inde og doneret inde på tier.dk. Det varmer så uendeligt meget, at I giver en lille smule penge ind på tier.dk. Det er det sødeste og rareste. Og hvis nogen af jer på et tidspunkt kommer til at mangle et organ, så har jeg rigtig, rigtig mange organer, jeg gerne vil donere til jer. Tak for det. Kan I have det godt? Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Mit navn er stadig Enid Blyton. Og nu har Hartmann lidt afsløret, hvad det var, da han var tidligere. Men du kan stadig google det, for det er interessant at lære nye ting. Jeg sidder stadig sammen med Danmarks, Skandinaviens, muligvis den nordlige hankeulis aller bedste rapper inden for genren rap. Per Vers, velkommen til dig stadigvæk. Tusind tak. Kan man rappe på, kan man viske rappe? Det er der ingen, der har gjort nogen. Man kan mumle rappe, hvilket... Jo. Man, Yin Yang Twins lavede i 2003 The Whisper Song, som inspirerede Johnson meget kraftigt og eksplicit til Kig Forbi, som jo også var en viskebaseret sang. Ja, det var det faktisk. Så det kan man godt. Det kan man godt, men du gør det ikke så meget. Hvordan har du det og andre etablerede danske rappere med mumble rap-genren? Jamen altså, det er allerede så bred en vifte, at den er nem at gøre grin af, men den kan også noget. Altså jeg synes jo, det er jo sindssygt nemt at blive provokeret af, og jeg kan godt få lyst til at spille Word Feud, når jeg hører det. Mm-hmm. Men samtidig er det også overdrevet svedet, at man tager det allervigtigste. Altså du ved, hvis man spørger sådan nogen som os, vi har allerede gået rimelig meget detaljer med det i første halvdel af det her program, jamen det er ordet, der er i fokus. Hvis man så siger, jeg laver rap, hvor jeg nærmest reducerer ordets betydning til ren lyd, det vil jeg jo, inden begrebet bliver introduceret, bare sige, og det er også derfor, at der er så mange old school heads, der bare bliver sure, ikke? Og bedre, og siger, I kan ikke noget, fordi I er ikke lige så store poeter som Rakim. Men det kan også noget, fordi hvad er musik? Musik er energi. Energi er ikke intellektuel. Energi er ikke sprogbåret. Så kan det måske være en musikalsk effekt at rappe, selvom at det er stort set befriet for verbal mening. Det er jo interessant. Så det er meget smukt og interessant sagt af dig, fordi jeg tror, jeg kan godt genkende mig selv som bare den bitre gamle mand og tænke, hvad er nu det for noget pjat? Altså, hvorfor ikke gøre det ordentligt? Men vi har snakket helt lidt om hiphop. Vi har fået en ny... det plejer at være spændende gæster, vi har, og det tror jeg også, det her. Det er en person, jeg ikke ved særlig meget om. Jeg ved, at... velkommen til dig. Du har en sjælden sygdom, og så ved jeg, at du har et helt specielt projekt. Men skal vi starte med at få dit navn? Ja, mit navn er Flemming Hjort. Flemming Hjort, velkommen til dig. Nu ved jeg ikke helt, hvor vi skal starte henne. Om vi skal starte med det specielle projekt, eller den sjældne sygdom? Jamen, det er sådan set helt op til dig. Du ændrer lige stemmeføring der, vil jeg sige. Ja, men det er jo, fordi jeg har en sygdom, der hedder difolalia, hvor jeg ikke bruger den samme stemme to sætninger i træk. Bliver det ikke meget anstrengende hen ad vejen? Det er ekstremt forvirrende for folk, der snakker i telefon med mig. Hvad kaldte du den sygdom? Difolalia. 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 Ja, difolalia. Ja. Det lyder som, hvor længe har du lidt af den sygdom? Ja, det er jo stort set siden puberteten, da de andre stemmer, de gik i overgang, der begyndte min at gøre det her. Godt. Må jeg så ikke lige høre, det vil jeg gerne høre mere om, men jeg vil også gerne lige høre om, hvad er det for et helt specielt projekt, du er i gang? Jeg er i gang i et projekt, der går ud på, at dansk og engelsk indbyrdes skal oversættes langt mere direkte. Jeg synes, at det er irriterende, at en mand, der hedder Gustav Winkler, han ikke bare hedder Gustav Angles på engelsk. Men det kommer vi jo til at kunne tale meget mere om, fordi at du skal jo med mig ud som backup rapper her
på turnéen. Ja, det var planen. Og det er simpelthen et tilbud, du har fået her fra Per? Er det, har du rappet tidligere? Jeg synes, det er aldrig rigtig rappet, og jeg er ret sikker på, at det bliver en lille smule forvirrende, hvis jeg skifter stemme imellem det ene vers og det andet vers, så jeg bliver nødt til, at det ligesom er sådan ligesom en lang sætning, lidt ligesom den der run, rabbit, run med, men det har jeg da tænkt over. Ja, man kan sige, at hvis man lige dæmpede musikken, når du var på, så kunne publikum have den oplevelse, at det var en hel gruppe af rapper, der var i gang med... Enmandskor, det er fantastisk. Så hvert vers var en ny rapper i virkeligheden, det var utroligt egentlig. Mm. Har I fundet ud af, hvad dit hiphop-navn skal være? Mm. Har du tænkt over det, Per? Mm. Altså, jeg synes jo, at det ville være ret fedt, hvis du hed Bilingual. Ikke? Altså, fordi bilingual, det er sådan to sprog, og det er et projekt, du har gang i. Men bi, så er det lidt ligesom en b-boy, eller b-rabbit fra 8 Mile. Så bilingual. Hvor er kraftedeme en god idé! Det er, du siger det selv, det er en sjældent. Hvis I bare lige snakker videre, så opdaterer jeg lige mine billetpriser til det dobbelte. Det er jo, som du selv siger, en sjældent sygdom. Hvor mange i Danmark lider af den sygdom? For jeg har aldrig, skal være ærlig at sige, jeg har aldrig hørt nogen have den sygdom før. Jeg talte med en, der sagde, at han også døjede med det, men så lige pludselig så var det en anden, jeg talte. Ej, for helvede. Nå, var det i telefonen? Ja. Det kan da i virkeligheden godt være, at jeg har haft fat i en, der også døjede med det, og så er jeg bare selv råd i den fælles. Ja, det kan godt være, Ja. Nu siger du selv, at det er et problem, når... Men han kan også være svær at få fat i, fordi det var ham, der ringer ind til natradioen på Radio 24/7 hver nat. Altså, han er jo deres eneste lytter. Ham den anden, eller vores gode ven her? Nej, ham den anden. Og ham den anden, ja, selvfølgelig. Det her sådan projekt med at oversætte ting mere direkte. Hvordan vil du føre det ud i livet, og altså, hvilken slags projekt er det? Er det noget, hvordan går du til den opgave? Altså, det hele det startede jo, da jeg blev formand for Eagle Eye Cherry Fan Club i Danmark, og jeg besluttede mig for, at den skulle omdøbes til Ørneøj Kirsebær Ventilatorforening. Og inden for en måned var alle medlemmer det. Et andet sted hen. Ja, men hvordan vil du føre det ud i livet, tror du? Jeg vil skrive en ordbog. Aha, en ordbog simpelthen. Eller måske snarere en par lører. Ja, en par lører. Par lører om, fordi der findes jo ordbøger i forvejen, der oversætter engelsk til dansk. Men du tager jo ting, der eksisterer ude i den virkelige verden, og oversætter dem mere direkte, end det bliver oversat nu, ikke? Du nævnte selv Gustav Winkler. Er der andre kendte danskere måske, eller kendte danske ting, som kan oversættes mere direkte? Er der noget, du har... Ja, det er jo selvfølgelig noget, du har tænkt på. Sugerør for eksempel skulle hedde sockpipe. En sockpipe? Mm. Ja, og det lyder vel modbydeligt i virkeligheden. Men det er også, altså efter Ørneøj Kirsebær, der begyndte du jo også mere at høre kildevand springesten. Altså Bruce Springsteen, så der var masser at tage fat på, ikke? Altså, det er jo bare at tage en navn. Alene det at gå efter musikere, ikke? Det må jo fylde, det er noget af en opgave, du har foran dig. Og det var, synes jeg, det var utroligt galt den gang i 70'erne, da man oversatte filmtitler og den slags, og det synes jeg ikke, man det gør man ikke i samme grad med, og det burde man jo gøre. Ja, ja. Tag udenlandske film og oversæt den direkte til dansk og omvendt. Ja, Slåsforeningen for eksempel med Brad Pitt. Ja. Slåsforeningen, ja. Det er en meget berømt film. Det var generelt, ikke? Men der er jo tusindvis af dem. Ja, han var også med i 7. Ja, han var også med i 7. Ja, han bare alene Brad Pitt har jo været med i rigtig mange film. Jeg kan jo nævne i flæng. Jeg kalder ham jo Brad Fordybning. Det kalder du ham alligevel. Ja. Men går det den anden vej rundt? Der var også danskere, der bliver oversat. Nu nævnte du selv Gustav Winkler, som skulle være... Var det Gustav Angles? Ja. Der er vel... hvad er der mere? Pervers for eksempel skulle jo så også oversættes til... Per, det findes jo stadig, ikke? Mm-hmm. Per versus. Det er tæt på at være det samme, er det ikke det? Det er meget tæt på. Det er også derfor, jeg tænker, at man lige så godt kan gennemføre det 100%. Ja. Ja. Bliv hurtigt færdig. Det her, har du besluttet dig for, om du skal med Pervers på tur, eller er der noget, I stadig snakker om?
Altså, jeg vil rigtig gerne på tur, men det er jo primært, fordi jeg mangler noget at tage mig til. Du synes ikke, den opgave med at oversætte alting? Nej, man skal have inspiration et eller andet sted fra, og når man kommer ud og oplever noget, så ser man jo eksempelvis, at så stopper noget nødudgang, så streger man det bare lige over, og så skriver not exit. Ja, det er ikke farligt at sige, at det ikke er en udgang, hvis nu det er udbrudt brand. Men så må folk jo lære at tale engelsk. Ja, det vil jeg så give det ret i. Har du nogensinde været ude og optræde ude i verden før? Eller er det første gang, du skal stå på en scene, hvis du siger ja? Det er første gang, jeg skal stå på en scene, hvis jeg siger ja. Ja, ja. Og nu ved jeg jo, Per, du er ikke typen, som gør dig i alkohol, drugs og groupies og den slags. Men det er vel muligheder for, at vores ven her kan opleve den slags på en turné, er det ikke det? Jo, men der er jo alligevel mange, der kommer hen til mig og siger, snak beskidt til mig, for eksempel. Ikke? Mm-hmm. Og der er det jo fedt ligesom bare at kunne henvise til noget dirty talk, ja. Som virkelig, altså, det er 3 dage. Ja, ja, ja. Så der kan være noget runoff på en eller anden måde, på den måde, ikke? Du kan jo henvise dem. Afløb. Ja, afløb, ja. fordi det er jo interessant i og for sig. Jeg kan forstå mig, er du en single mand? Er du i et parforhold? Jeg er ikke i parforhold, PT, nej. Nej, men du har været det tidligere. Ja, det kan du tro. Så det ville være muligt, en mulighed for dig at komme ud hele Danmark rundt, og så opleve, hvad der er af lokale... Helt afgjort. Helt afgjort. Totally off done. Så kan du se, at det virker allerede. Det ja, ja. Jamen, det i hovedet på dig. Det smitter af. Jeg kan også se, hvorfor du gerne vil gøre det her. Der er noget, interessant. Det fænger sgu. Det vil jeg give dig ret i. Men hvis man gør det, så vil Per her jo også være i stand til at genudgive alle sine plader. Bare oversat, vil han ikke? Men nu kan jeg spørge dig, kunne du ikke gøre det? Jo. Og med internationalt gennembrud, er der noget, du har overvejet? Det er jo, altså, det er jo en helt ny verden, er det ikke det? Der åbner sig. Også hvem jeg kan sample, ikke? Fordi hvis Rod Stewart, han så ligesom genspiller alle sine sange på dansk, som Skaft Luftkaptajn. Det ville jo være sindssygt smukt, ikke? Der er så meget, jeg kan sample der. Ja, ja, det er jo, jeg kan godt se det. Du har jo med den her ene idé, har du åbnet en hel verden for os alle sammen. Og Per, har du flere eksempler? Det ved jeg ikke lige. Altså. Du ved jo ikke, hvem det er, du normalt samler fra. Jo. Nej, men det er også, altså, de skal jo også lige ind i det her nye verdensbillede. Selvfølgelig, ikke? Ja, og deres genindspilninger skal gennemføres. Ikke? Ja. Så kan man jo så gense en masse fine film fra tidligere. Mm. Altså med Tom Verdensomsejling eller andre stjerner. Med nogle handlingsfilm. Ja, og... Han har jo det lidt specielt ved sit navn, at det ene faktisk er ganske dansk, og det andet det er engelsk. Så den helt korrekte oversættelse af Tom Cruise, det ville være... Empty sejltur. Du skal huske, det går begge veje. Spørg, hvor gammel du er nu? Jeg er 32. 32 år gammel, ja. Og du har lidt af det her siden din pubertet. Ja. Så det er et stykke tid, du har haft det. Du har vendt dig til det. Cirka 2 år, jeg gik meget, meget sent i puberteten. Så det er helt nyt for dig, så du har ikke rigtig vendt dig til det nu? Relativt nyt, nej, jeg har ikke. Er det kun, når du taler, eller også, når du skriver? Det er naturligvis kun, når jeg taler. Aha. Jeg kan jo ikke... skrive med forskellige stemmer. Nå, nej, men jeg tænker, der er jo forskellige former for håndskrift. Det kan godt være, at du skiftede stil hver gang, hvilket ville gøre det svært for dig at bevise, du var dig, hvis du så skriver på en cirkel. Det har jeg faktisk ikke efterprøvet, fordi jeg skriver stort set kun på tastatur. Og der er det altid det samme, selvfølgelig. Så du har ikke prøvet at skrive med en kuglepen. Skal vi prøve at lave forsøget en gang her? Du får lige en kuglepen og et papir. Og så prøv lige at skrive en sætning. Det kunne være... Sig en sætning, Per. Kaninen hoppede over vejen. Kaninen hoppede over... vejen. Ja, hvordan vil du beskrive den... det er vel... Den er vel nærmest barnlig, lidt rudimentær. Rudimentær, ja. Og så skriv en ny sætning lige nedunder. Per, hvad skal det være? Og reven flåede den i stumper og stykker ved førstkommende lejlighed. Nej, det må jeg sige. Det skifter jo fuldstændig karakter, når der har været et punkt, som pludselig er det nærmest elegant. Det ligner en verdensmands håndskrift, det her. En verdensmands håndskrift. Lad os prøve den sidste gang. Det kan jo være, det bare med en fluk. Lad os prøve en til sætning og se, hvad det udvikler sig til. Ja, og jægeren kom og tog
æren for begge drab. Er du æren for... Was zum Teufel jetzt? Jetzt schreibe ich Deutsch. Und ich spreche auch Deutsch. Okay, det er en helt ny udvikling, det her. Ui. Det er jo helt utroligt. Og du har skrevet det på tysk også. Det er jo en bredspektret diagnose, vi ja, skal have det frem her. Det må jeg godt nok sige. Ved vi, om det her er en psykologisk sygdom, eller er det en fysisk sygdom? Jeg ved det faktisk ikke, men jeg bliver en lille smule bekymret nu, fordi hvis jeg både skal oversætte dansk og engelsk indbyrdes meget direkte, og der pludselig er tysk med i ligningen, så bliver det altså noget kompliceret. Ja, det vil jeg nok sige, men hvis det er en sygdom, så er det jo ikke noget, du selv kan styre som sådan. Og det er jo, som jeg spurgte om før, hvis det er en psykisk sygdom, så kan du jo, på en eller anden måde, som man kan med alle psykiske sygdomme, bare lige tage sig sammen. Og... Men hvis det er en rigtig sygdom... Hvis det er en rigtig fysisk sygdom, så er det jo noget, du skal have noget hjælp til, ikke? Ja. Nå, det var det. Det var det, du... Har du snakket med en læge om det her? Jeg har overvejet at snakke med en læge om det, men igen, når jeg ringer for at besøge lægen og bestiller noget tid, så tror de jo ofte, at jeg laver telefonfil. Ah, for helvede. Ja, det kan jeg sagtens forestille mig i virkeligheden. Det kom med din pubertet her for 2 år siden. Ja. Mange ting kommer jo i puberteten. Superkræfter for eksempel ved vi fra X-Men, de kommer jo i puberteten, hvis man er en mutant. Hvad andre sygdomme kommer i puberteten? Hvad er der sygdomme? Pubertetssygdomme? Jeg kan ikke komme. Jeg kan kun komme i tanke om superkræfter faktisk. Vil du kunne se på det her som en form for superkraft? Du kan jo noget, som andre mennesker ikke kan. Ja, det vil jeg sige, men jeg tror ikke, jeg ligefrem kan bruge det til at redde verden. Nå, du behøver ikke redde verden. Du ved, Spider-Man er jo local superhero, ikke? Du kan også være i det små, du kan hjælpe folk. Ja, det kunne selvfølgelig også løses ved at bare holde min kæft. Ja, men det gør det svært at kommunikere. Først efter du har reddet Gæsser. det gør det svært at kommunikere. Altså, du er nødt til at kunne... Jeg kunne jo lære noget tegnsprog. Jamen, kan du noget tegnsprog? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Kan du det, Per? Kender du nogen tegnsprogsting? Nej, kun almindelig hiphop. Kun almindelig hiphop. Det er et af de to sprog, du er bedstre, Per Vers. Jeg vil gerne lige spørge her til hen mod falderæbet, skulle jeg sige. Hvad tjener du dine penge på? For det kan jo ikke være at oversætte alting. Lodret, skulle jeg sige, det hedder det ikke. Men hvad kan man oversætte direkte? Hvad lever du af? Jeg betjener folk i en burgerbar. Du betjener folk i en burgerbar, jamen, ja. Så er du vel også næsten nødt til at... Så er du vel også næsten nødt til at tale med folk, er det ikke det? Jo, det er lidt svært at komme ud op. Ja. Er det dig, der er i drive-in, eller står du ude i disken? Nej, jeg står i en Dane Burger nede ved Vordingborg station, som er en del af den kæde, som DSB oprettede på et tidspunkt for ligesom at sælge burger, og de havde dem på perroner rundt omkring alle steder. Og så du er en af de få tilbageværende, der kan lave en velsmurt diller? Det kan du tro. Kan du prøve at fortælle mig, hvad det er? Jamen, det var da bare sådan en helt uskyldig sandwich. Altså, jeg tror, at indtalsformen var dille, mm-hmm. Men det gjorde så, at på skiltene, der reklamerede de med velsmurte diller. Er det noget, du står bag? Hvor længe har du arbejdet der? Jeg arbejdede der siden 1989, og jeg arbejder der sådan set kun stadigvæk, fordi de har glemt, den ligger der, så de ikke har lukket den samtidig med, at de lukkede de andre begge dage. Ja, se, 1989, du er 32 år gammel, du har været en ung ansat, har du ikke det? Det var stort set en form for børnearbejde. Ja, var det ikke det? For hvor gammel var du i 82, vil du sige? Eller i 86? Eller 89. Du har været en knøs. Ja. Du har i hvert fald været en knøs, ikke? Ja, 2 år gammel. Ja, 2 år. Det lyder meget spændende. Jamen, jeg synes, at jeg vil rigtig gerne høre mere om den her diagnose og dit projekt, men vi har desværre ikke mere tid. Man skal tage ud, og så skal man købe billet eller pladen Knus Kunst med Pervers. Ja, man skulle have købt den i starten af programmet, fordi nu er billetterne virkelig, virkelig dyre, efter det her samarbejde er kommet op at køre. Ja, det kan jeg forestille mig. Priserne er steget, og der, jeg tror også, at mens folk har siddet og lyttet til den her podcast, har de lige været inde samtidig simultant og bestilt billetter. Mm. Crushed art! Yeah! Crushed art? Broken beats. Det bliver sindssygt. Ved du hvad? Yes. Der er en international turné på vej også, kan jeg mærke. Det bliver fremragende, og det vil jeg glæde mig til. Og derudover så skal man tage ud og se Thomas Hartmann, købe hans show Kærlighed. Det kan man stadig ikke købe og se. Man kan streame det forskellige steder. Han var her tidligere, og så skal man på Comedy Zoo, og så skal man, jeg ved ikke, kan man
på nogen måde støtte dit projekt her? Altså til at starte med, så kan man jo bare begynde selv at oversætte ting direkte, og så en gang imellem svinge ned forbi Big Dane ved Vordingborg station, så jeg har noget at leve af. Ja. Oversæt, er det overplace, eller hvad er det præcis? Hvordan oversætter du det? Oversætter hvad? Oversætte. At oversætte. Overput. Overput er den korrekte måde at oversætte det på. Jamen, tusind tak for den rettelse. Og så vil jeg sige tak, fordi at du kom, Per. Tak til Thomas Hartmann, der var tidligere. Og tusind tak til dig. A thousand thank you to you. Nej, det er jo ikke, det er ikke så godt. Jeg er jo heller ikke ekspert på det område, kan jeg sige. Og så vil jeg sige, kan begge to have det i en pose? Og så, så ses vi. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.